hvad er han for en fyr? Altså, hvad er Grundtvig for en fyr? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi han har jo rørt ved utrolig mange ting. Det lå jo ikke bestemt i Grundtvigs egen opfattelse, at han skulle blive det der nationale ikon, som man har gjort ham til. Ikke? Altså, Grundtvig er jo i eftertiden blevet forbundet med alt det, der er godt og godt i Danmark. Ikke? Altså, han er faderen til vores velfærdsstat, og man citerer jo igen og igen det der med, at der har I rigdom, vi drevet det vidt, når få har for meget og færre for lidt. Og sådan noget. Grundtvig brød sig ikke om ordet demokrati, blandt andet fordi det var et fremmed ord, men han havde faktisk også, en ligesom mange andre på den tid, en bekymring for, at det ville føre til kaos, hvis folket skulle styre sig selv. Man kan sige, at han startede ud som sådan en, der var meget optaget af romantikken, og hans sådan tidlige tanker er meget, meget præget af romantikken. Og han digtede vers fra en meget tidlig alder, han skrev meget, mange digte, opfattede sig selv sådan som poet. Senere har han så en fase, hvor han ligesom vender sig væk fra sådan ungdommens sværmeri og bliver mere sådan en ortodox bibelkristen. Og Grundtvig er jo meget den, vi forbinder med den lyse og glade kristendom og sådan noget. Og det er faktisk delvis forkert. Det er faktisk temmelig forkert. Jeg tror, det stammer fra, at når vi kommer hen i slutningen af 1800-tallet og begyndelsen af 1900-tallet, så har vi den her frontstilling med grundtvigianisme over for intermission. Ikke også? Og der er det rigtigt, at grundtvigianerne sådan var de lidt mere, ja, havde lidt mere lyssyn. Det er også rigtigt, at Grundtvig var sådan set optimist på Danmarks og den danske nations vegne. Men hvis man ser på hans kristendomssyn, så er det især i første del af hans liv faktisk meget konservativt. Eller meget, altså Grundtvig fastholder en opfattelse næsten hele livet med, at han er gammeldags kristen. Ikke? Han henter meget sine ressourcer i faktisk helt tilbage til kirkefædrenes kristendomssyn. Så på den måde er han egentlig teologisk mere konservativ, end vi opfatter ham i dag. På Grundtvigs tid havde vi en statskirke, som faktisk var meget hård, både over for nogle af de der missionske vækkelser, som Grundtvig selv holdt sådan lidt afstand til, men også over for Grundtvigs egne synspunkter. Og derfor havde Grundtvig meget årsag eller anledning til selv at kæmpe for religionsfrihed. Og det er jo faktisk ham, vi kan takke for, at vi fik den der lov om valgmenigheder, som gør, at man kan organisere sig i sådan en vis frihed i forhold til den etablerede kirke. Grundtvig kæmpede for kristendommen, han kæmpede for oplysning, han kæmpede for folket, og han prøvede at få de tre ting til at hænge godt sammen. Og det lykkedes faktisk i vid udstrækning. Han så meget klart, at hvis folket skulle have politisk indflydelse, så var de nødt til at blive oplyst. Og det var jo i høj grad, hvad skal man sige, landbrugbefolkningen, som var den dominerende på det tidspunkt, at de var nødt til at blive oplyst, for at de kunne tage del i den politiske proces. Og så får vi alt det der med højskoler som, og hele den her folkeoplysningstanke, som Grundtvig bliver ophavsmand til. Men også der spillede kristendommen en central rolle, og det gælder ikke mindst med de salmer og sange, som Grundtvig har skrevet, og som måske er noget af det vigtigste i den virkningshistorie, han har fået.